Kom aan. Bernhard? Nu zeg ik niet eens gewoon. Met een dolf en karoog gaan gooien op eens de morgen. En hij pijn. Azul. Mikropulje om. Du er en idiot. Jeg begyndte på et nyt værk i går. Jeg tror, du vil kunne lide det. Der er rigtig mange mennesker, som har en masse øjeblikke i deres liv, som de gerne vil ændre. Jeg kan ikke huske de øjeblikke. Jeg husker i det hele taget ikke særlig meget. Jeg ved ikke, om det er noget, der er kommet på med alderen, eller det ligesom altid har været. Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor lang tid du egentlig har været her. Hvad er det? Et par måneder? Tre. Helvede, Anna! Jeg hader fucking mikroovne! Mikrobølgeovne. Plastik. Plastik, ikke? Den er ishamrende koldt, men kødsovn, den er brændende varm, altså. Jeg skal tisse. Idiot. Hvad er det? En ting, jeg har fundet i huset. Ting, der egentlig ikke er mine. Hvis ting er det så. Besøgende. Igennem morgen. Kvinder? Ja. Det er lyst. Men det er jo ikke, det er ikke min. Det er heller ikke det, der er pointen. Hvad? Hvad synes du? Jeg får lyst til at rydde det op. Jeg tror faktisk, at værket det prøver at sige, at jeg tror, det prøver at sige, at At livet, det er strikket sammen med en masse forskellige fragmenter af erfaringer. Og man selv vælger helheden.
Er det ikke bare dig, der prøver at sige det? At man faktisk selv... At man selv vælger sit eget liv. Det skulle egentlig meget godt. Og du fortryder ikke noget? Nej. Det kan ikke passe. Hvorfor kan det ikke passe? Fordi at alle fortryder et eller andet. Okay. Eller så er man lidt idiot. Okay. Ja, det kan godt være. Men det kan også bare være, at jeg ikke hæfter mig med min fejltagelse. Er jeg så idiot? Ja. Ja? Fair nok. Så er det jo. Men hvad hvis jeg fortæller dig, at livet, det skulle alligevel aldrig nogensinde få det udfald, som man ønsker? Ligegyldigt, hvor meget man prøver. Lidt ligesom mikroen, faktisk. Det hedder en mikrobølgeovn, og du er en kæmpe idiot. Og jeg er gravid. Ja, det ved jeg godt. Du lagde en test på min mave. Hvorfor fanden bliver du så ved med at plapre i intellektuel plader om filosofien bag dine lorteværker? Jeg ved det ikke. Jeg aner det simpelthen ikke. Du kan sgu da ikke bare lade som ingenting! Nej. Nej. Okay. Okay, jeg er gravid. Bernhard. Ja. Gravid? Ja, det er du. Og jeg går nu. Det kan du ikke. Og hvorfor ikke? Du har ikke en sko på. Så går du. Der er en af os, der bliver nødt til at gå.